Velkommen til det her webinar, som i dag handler om energieffektive bygninger med digitale løsninger. Jeg hedder Jan Bülow. Jeg er Service Development Manager i Schneider Electric Digital Energy. Vi har et lille team i dag, bestående af undertegnet, men også Michael Tode, som kommer fra Power Solution. Og så har vi Asbjørn, som kommer fra Digital Energy. Vi vil hver især fortælle lidt om vores digitale løsninger og ikke digitale løsninger til at energieffektivisere vores bygninger. Inden vi går i gang med selve indholdet af de løsningerne, så vil jeg fortælle lidt om baggrunden for, hvorfor vi nu sidder i den situation, vi gør i forhold til energi og klima. Er man bygningsejer eller står for driften af bygninger, så står vi overfor mange udfordringer. Men 4 af de store, de er nævnt her. Og det kommer måske bag på mange, men 40% af vores CO2-udledning i verden, det kommer fra bygninger. Altså den energi, vi bruger i bygninger. 40% af den samlede CO2-udledning, det er meget. Vi kan også se på, hvordan klimaet har ændret sig, og hvordan det får indflydelse på vores forsyningssikkerhed. Det er forskellige menneskeskabte katastrofer. Det kan være så både natur, men det er faktisk også politisk stabilitet, krige og konflikter og andet, som gør, at vi kan se vores modstandsdygtighed overfor forsyningssikkerheden, den bliver udfordret. Og så har vi selve effektiviteten af den energi, vi køber ind til at forsyne vores bygninger. Det viser sig faktisk, at mere end 30% af den energi, vi trækker ind i bygningen for at få et godt indeklima, den er ikke effektivt brugt. Og nu nævner jeg indeklima. Det er også værd at tænke på, at 90% af vores tid, sådan i gennemsnit, den foregår indendørs. Og det betyder specielt for os i Skandinavien, nordlige Europa, at indendørsklimaet har en stor betydning for vores velbefindende. Ikke bare, om det er koldt eller varmt, men også for vores helbred. Og det har faktisk også indflydelse på, hvordan vi performer, altså hvordan vi kan udføre vores arbejde i bygningerne. Vi ved alle sammen, hvordan det er at sidde i en hedebølge og arbejde, eller når der er træk, og der er koldt om vinteren. Så det er også en faktor, som bygningsejere og driftfolk oplever til daglig. Energikrisen har vi hørt meget om. Og ikke kun 40% af vores CO2-udslip, men også den energi, vi bruger i bygningerne. Det er 40%. Og vi ved jo, at vi er ved at omlægge alt det fra olie og gas til mere bæredygtige løsninger, som sol og vind og andet. Men det er de 40% af den samlede energi. Den skal under omlægning i de kommende år, og det er det, vi også kalder elektrificering. Men det kommer der en anden webinar til at handle om. 75% af alle de bygninger, der er i EU, de er jo de er sådan ligesom stemplet, at de er ikke energieffektive. Og igen, vi ser ustabile priser på spotmarkedet, både på el og på varme. Og det er jo sådan, at i Danmark eksempelvis har vi et mål for at nedbringe vores CO2 med
70% i forhold til 1990, altså allerede i 2030, og også blive helt CO2-neutrale i 2050. Så det sætter det lidt i et perspektiv i forhold til vores energiforbrug i bygninger. Vi har også en klimakrise, og det er måske mere her, det er værd at nævne det her med vores ambitiøse mål omkring CO2-reduktion. Vi kender kurven, vi har set den mange gange i medierne, hvad det er, der er ved at ske, fra vi startede industrialiseringen af vores samfund, og hvordan vi efterhånden har fået mere velfærd og flere biler, og flyvemaskiner er kommet, og så videre. Det har alt sammen bygget på fossile brændstoffer, og vi kan se, at kurven den er stødt stigende i forhold til global opvarmning, og det er et problem, som virkelig er kommet, og vi kan se, at vi vil gerne reducere globalt set med 45% vores CO2-udslip globalt set, altså i verden, i 2030. Og dermed regner man med, at vi kan knække kurven på den globale opvarmning. Og netop derfor, fordi vi også har med bygninger at gøre, driftebygninger, står for 40% af den samlede CO2-udledning, så har vi, det er nok den største udfordring i at drifte bygninger. EU har også krav og forventninger til, hvordan man vil håndtere reduktion af CO2. Og der har man gået ind med et krav om, at alle nyopførte bygninger i 2030 skal være CO2-neutrale. Altså alle nyopførte. Det er nok realistisk i kvæg vores teknologi i dag med sol og vind og andet grid. Og det er jo noget, som rådgivere og bygherrer har meget fokus på. Så jeg ser mere en udfordring i at alle eksisterende bygninger i 2050 skal være CO2-neutrale. Og grunden til, at jeg ser en udfordring i det er, at 70%, cirka 70% af de bygninger, som vi bruger i dag, som står i dag, det er også dem, vi bruger i år 2050. Det vil sige, at de bygninger, vi alle sammen sidder i lige her og nu, formentlig vil være der i 2050. Og så kan man spørge sig selv, hvad skal der til, for at den her bygning kunne blive CO2-neutral? Skal vi vente på en ny teknologi? Skal vi udskyde det? Og ofte er det jo økonomien, der afgør den slags ting, desværre. Men nu er der i hvert fald stillet et krav om det, og det er jo allerede om cirka 25 år. Så der er nogle bygningsejere, nogle driftsfolk, der er meget udfordret på den del. Nu det at spare energi, det er jo i princippet om at tænde og slukke for noget, et anlæg eller en bygning eller lukke for en hane. Det lyder simpelt, men man skal tænke over, hvorfor er det, vi bruger energi i bygningerne? Jamen det er jo i bund og grund for at opretholde et godt indeklima. Det er jo egentlig det hele handler om. Når vi begynder at skal spare og effektivisere vores bygninger, så skal vi passe på med, hvordan vi gør det, for at det ikke skal påvirke indeklimaet og gøre vores kollegaer og os selv syge og utilpasse og ineffektive. Og ikke kun for menneskerne, der arbejder i en bygning. Det kan også få indflydelse på selve bygningen i forhold til at sænke temperaturer. Vi så under klimakrisen sidste vinter, at vi skulle sænke den til 19 grader. Men det er ikke alle bygninger, der kan tåle det. Nogle bygninger vil være påvirket af for stærk reduktion i forhold til dugpunkt og dampspærrer og så videre, og kan give tekniske problemer med skimmelsvamp og andre ting og sager. Så som driftsmand og driftsansvarlig og bygningsejer, så er det godt at have en klar strategi for indeklima og holde styr på det. Men det er jo
noget, der handler om gasser og CO2, som også er en gas, men temperatur og fugtighed, som i et godt CTS-system sagtens kan håndtere, overvåge og regulere på. Så i dag har vi samlet en lille pakke, som kan hjælpe os igennem dels energikrisen, men også klimakrisen, og komforten i bygninger. Og de råd, vi kommer med i dag, det er en vej til at komme i gang med det her. Fordi ofte kan man sige, jamen, hvor skal vi starte, og hvor skal vi slutte? Vi ved godt, hvor vi skal slutte, men hvordan kommer man i gang? Og det vil vi, Michael Tode og Asbjørn, Barbro og undertegnet fortælle lidt mere om. Og det hele det starter med, at vi skal måle og overvåge og registrere vores energiforbrug. Fordi har vi bare et samlet forbrug i en bygning, jamen hvor meget er det? Og hvor er det hen i bygningen? Det er nogle vigtige parametre, der skal være kendt, før vi kan gå videre. Og så fortæller jeg lidt om de lavt hængende frugter på baggrund af et registreret energiforbrug. Og så det er sådan den korte løsning, det er som sagt tage de lavt hængende frugter. Asbjørn han vil fortælle lidt om, hvordan optimerer vi så på den længere sigt. Hvordan gør vi de her mål en del af vores daglige drift og vores strategier fremadrettet. Så igen velkommen til vores webinar, og jeg vil give ordet til Michael Tode, vores account manager i Digital Power, som ved alt om det her med at måle og registrere i bygninger. Tak for det, Jan. Super indflyvning til emnet her. Og det er jo korrekt. Når vi begynder at kigge på vores bygninger, jamen så er der et helt essentielt sted at starte. Men jeg kan jo lige starte med at introducere mig selv. Jeg hedder Michael Tode og er account manager i det, vi kalder Digital Power eller Digital Energy også. Arbejder med løsninger inden for blandt andet måling af energi, men også mere, kan man sige, forsyningsdelen af bygninger og industriområder. Jeg har stedet i Schneider nu i 8 års tid og arbejdet med det her emne, og har en del projekter i rygsækken omkring det her. Så man kan sige, nu har Jan jo lige forklaret de her 3 søjler, som vi snakker om. Det her med at måle og overvåge, noget med at lave noget audit og samle nogle ting op, og på baggrund af data til sidst ud og optimere. Men jeg prøver lige at give et overblik over, hvordan vi arbejder med det her overvågningslag, som typisk er det første, vi starter med i en bygning. For det er jo noget med, at vi skal få et skalerbart overblik over en bygning, og det er jo ikke, det kan selvfølgelig starte med nogle hovedmåler af en bygning og få noget helt basalt overblik. Men det kan lige så vel være, at vi vil ned og se zoner og rumbelastninger på det udstyr, som sidder i bygningen. Men det er jo helt afgørende, at vi kender det her forbrug for at kunne forbedre vores energiforbrug og mindske vores CO2-udledning. Og det svarer også lidt til at sætte sig ind i en bil og køre på motorvejen uden i virkeligheden at have et speedometer. Man har ikke rigtig nogen idé om, hvor man er. Så det er i hvert fald første step. Omkring vores program her inden for måling og overvågning, det dækker rimelig bredt, og nu snakker vi meget bygninger i dag, men hvis man kigger på ligesom de her 4 søjler eller 4 overskrifter, som er på billedet her, jamen så er der nogle ting, som er ret essentielt for Schneider, når vi tilbyder den her type løsninger. Blandt andet sikkerhed. Når vi begynder at kigge ind i elektriske installationer, så er det også vigtigt, at vi prøver at undgå fejl og kan sikre de mennesker, der er omkring bygningen mod stød og beskyttelse. Noget andet er, når der er noget, der udkobler, det vil sige, at vi har en fejl i vores installation, så skal vi også hurtigt kunne genindkoble, så vi har en minimal nedetid. Og for nogle er det jo endnu mere vigtigt end andre. Det kunne være et hospital eller et datacenter eller en industri, som er meget kritisk over for det her. Men i virkeligheden i en almindelig kontorbygning er det også ret kritisk, for der er ret mange, der ikke kan arbejde, når vi ikke har noget strøm. Så er det sådan noget med ligesom at være i compliance i forhold til gældende lovkrav. Så der er jo større krav til at samle data op og kunne rapportere på, hvad er vores CO2-aftryk. Og der er jo forskellige scope på det, men altså, man kan jo starte med bygning og sige, hvad bruger vi her, og ligesom være helt skarp på den her
green gas reporting, som bliver lagt ned over mange større virksomheder nu her. Og nede i venstre hjørne er selvfølgelig den del omkring effektiviteten, og det viser sig, der er rigtig meget at hente, når vi snakker energioptimering, bare ved at begynde at overvåge sit forbrug og kigge på nogle mønstre af, hvordan ser det egentlig ud, hvad sker der på forskellige tidspunkter i vores bygning. Og selvfølgelig afledt effekt af det er jo en reducering af CO2-udledningen. Men hvis vi tager ligesom de her hovedpunkter, som gør sig gældende, når vi begynder at snakke det her måling og overvågning, så er det data, der er nøglen. Det er der ingen tvivl om. Og først så er det godt at kende sin baseline. Og det er jo, kan man sige, en baseline er jo, hvor er vi nu? Hvad er vores udgangspunkt? Og hvad mener vi, der er potentiale derefter? I bygninger ser vi også ofte, at der er rigtig meget tomgangsforbrug. Så det her med at prøve at kigge lidt på døgnrytmen af bygningerne og se, hvornår ligger vores forbrug egentlig, og giver det mening, at 30-40% af vores forbrug ligger, når vores bygning rent faktisk ikke er i drift. Det vil i hvert fald være et rigtig godt sted at starte. Og det er også her, vi ofte ser, at der er nogle rigtig lavt hængende frugter. Så er der selvfølgelig udvikling, fordi der jo bygningsmasse er jo meget dynamisk i dag. De fleste vil jo nok opleve at være i en bygning, som enten bliver bygget om over tid, eller der kan være nogle lejemål, der bliver lejet ud, eller der kan være forskellige faktorer, der er i spil, når vi snakker bygningen. Så det her med at holde energiforbruget op og hele tiden kunne skalere det i forhold til, hvordan bruger vi bygningen, det er også en ret væsentlig ting. Benchmarking af anlæg og område adfærd, det giver måske lidt sig selv, men igen har vi 2-3 etager i en bygning, eller nogle større kontorområder, jamen så er det ret simpelt at sætte noget udstyr op, der ligesom kigger på, hvor meget energi løber der igennem, og hvis det er meget sammenlignet, så vil du også hurtigt kunne se, at der er nogle områder, der måske er mere energitunge end andre, og ikke nødvendigvis behøver at være det. Og på baggrund af det kan vi kigge lidt på, hvad er potentialet for besvarelse, og sidst, men bestemt ikke mindst, så skal vi også synliggøre de gode ting, vi gør. Og det er jo i særdeleshed også vigtigt at kunne rejse et flag og se, at vi har gjort noget aktivt for at spare på energien, og ligesom at synliggøre det internt i ens egen organisation. Billedet her viser jo lidt, hvordan det kunne se ud, hvis ikke man har en struktureret approach, altså den her rollercoaster, hvor man måske har fokus i en kort periode, laver nogle tiltag, men man følger måske ikke op på dem, eller laver nogle kopier, eller har et system, der ligesom kan overvåge det og alarmere på det. Og derfor så vil de her tiltag langsomt måske drifte lidt, så man kommer til at bruge mere energi. Og sådan er der måske mange, der arbejder i dag, hvor man kunne begynde at tænke mere struktureret på det. Når vi hos Schneider tilbyder den her type løsninger af overvågning, så er der flere måder at gøre det på. Og et af de store og meget vigtige spørgsmål, der skal afklares, det er, hvordan skal vi håndtere dataen? Skal vi gøre det i en lokal løsning, der ligger på vores egen server eller vores eget IT? Skal vi op i en cloud, eller skal det måske være en kombination af de her to? Der er fordele og ulemper ved begge dele, kan man sige. Og vi vil sådan set ikke herfra sige, at det ene er bedre end det andet. Det kommer meget an på, hvad det er for en type applikation, man har, og hvad for en bygningsmasse eller type industri, man driver. Cloud-løsningen er rigtig god, hvis man har mange bygninger, måske mange mindre bygninger fordelt rundt på geografisk, og ikke nødvendigvis en IT-infrastruktur, der binder det hele sammen. Er vi over i en lidt mere, kan man sige, større organisation, der har sin egen IT-infrastruktur, så kan der være rigtig mange fordele ved at lægge det lokalt og drive det som en del af ens egen infrastruktur omkring systemer. Helt kort har vi nogle forskellige platforme på vores palette her, som alle sammen er i stand til at opsamle og visualisere noget data. Hvis vi starter nede i venstre hjørne, så har vi et ret nyt produkt, der hedder Energy Hub, som er rent cloud-baseret. Og det er faktisk meget skalerbart, det vil sige, hvis man har en enkelt bygning med nogle få måler, så vil man med noget datalogger kunne tilføje sine målepunkter i data eller i den her Energy Hub og begynde at benchmarke og overvåge anlæg. Den er baseret meget på, at man som slutbruger eller installatør eller
eller anden kan man sige, tredjepart selv kan idriftsætte og lave kan man sige, opsætning af platformen. Det er også her, hvor det måske er meget, det er allerede foruddefineret, hvad man ser, og det er relativt simpelt interface, men det løser en fin opgave her. Hvis vi bevæger os op i det midterste lag, så kommer vi op i vores Power Monitoring Expert, som er det er egentlig en serverbaseret software, men den er også tilbudt nu som en cloud-version. Og her er det mere dynamisk. Her kan vi lave nogle flere ting. Vi kan lave fuldstændig skræddersyede brugerflader. Vi kan lave en mere realtidsovervågning af vores udstyr. Så det er også i særdeleshed den, vi går ud med, når vi har, kan man sige, måske en bred palette af forskellige løsninger. Det kunne være, at vi både har BMS på en site, og så havde vi energiovervågning via den her Power Monitoring, og så måske endda også det øverste lag, vores Power Operation. Når vi bevæger os op i det øverste lag, så er det en mere kritisk applikation. Det kan være, at man har brug for realtid at kunne se sin forsyning og holde øje med præcis, hvad der sker på hele forsyningskæden. Og det er jo netop her, hvor vi er meget kritiske og gerne vil se, hvis der er noget, der kobler ud, så skal vi kunne koble det ind igen og så videre. Og det bliver lidt mere, kan man sige, en rigtig power-applikation og ikke så meget energiovervågning. Men det hele starter jo med, at vi skal hente noget data hjem. Og til det skal vi bruge en eller anden standardiseret løsning, der gør det nemt at implementere nye målepunkter i en bygning. Når vi kigger på energimåler, så har Schneider et bredt program, særligt på elmålere. Det er her, vi er rigtig stærke, men i virkeligheden kan man jo tænke alle typer målere ind i sådan et koncept som det her. Når vi snakker energimåler, så er der noget sensorbaseret. Vi har nogle trådløse målere, der kan hurtigt implementeres og retrofittes ind i en eksisterende bygning. Det kan også være nogle mere stationære målere, som sidder og overvåger både energi, men også forsyningskvaliteten af en bygning. Alt det her data, det skal på en eller anden måde skubbes videre op i en platform. Og det gør vi via vores panel server. Og det er ligesom hjertet i vores installation. Det er den enhed, der typisk kan både trådløst eller kablet hente data fra enhederne og sende det op i enten clouden eller over i en serverløsning. Så det er egentlig, hvis vi kigger ud i markedet, så er det nogle enheder, som både, når vi laver projekter, vi implementerer dem i bygninger, men også nogle enheder, som vores installatører og andre, der arbejder med de her løsninger, kender til og kan bygge i tavler osv. Et rimelig, kan man sige, kompakt standard system kunne se sådan her ud, hvor vi har en bygning med et teknisk netværk, og så implementerer vi nogle af de her gateways forskellige steder i bygningen, og under den gateway ligger der så nogle målepunkter. Her vil vi kunne se, at der er både, kan man sige, nogle Schneider elmålere, men der er også nogle flow og måler på noget varme og køl. Det kunne også være vandmålere, som via den samme, kan man sige, bus kommer ind igennem den her gateway og op og rammer serveren til sidst. Så for at komme i gang med at lave det, sådan et, kan man sige, overvågningssystem, er det ikke nødvendigvis kompliceret. Det er mere det her med at kigge lidt på, hvor er behovet i bygningen, hvad er det for nogle punkter, vi skal måle, og så få implementeret nogle af de her enheder. En anden approach kan også være, at vi allerede har en platform. Og det er jo selvfølgelig i særdeleshed fra Schneider, hvor vi har vores Building Operation, altså vores CTS eller BMS-server, som har en masse data, som kunne være værdifulde i forhold til energiovervågning. Så kigger vi på de målere, der sidder på CTS'en, så har vi faktisk en speciel protokol, der hedder EcoStruxure Web Service, hvor vi kan pushe dem direkte over i energiplatformen. Og på den måde kan vi faktisk mixe både de her målere, der kommer direkte op i energisystemet. Det som vi så foregående slide, ligger der måske en gateway eller nogle målere, der henter data direkte op i vores energiplatform. Men samtidig kan vi lave et link rent softwaremæssigt over i CTS'en, som gør det muligt at korrelere data derfra også. Og det er en tovejs kommunikation, så vi kan både sende data til CTS'en, og vi kan også få data fra CTS'en over i energiplatformen. Og det åbner jo absolut op for nogle muligheder for at enable noget af den infrastruktur, man har i forvejen, og bygge på, så man får det fulde overblik over sin bygning og energien.
Det sidste link, som kom på heroppe til højre, det er Energinet, og det er der måske mange, der allerede begynder at kigge ind i det her med, at vi har en samlet database, hvor alle hovedmålere ligger på elforbrug, og dem har vi også adgang til at trække ned via et API. Så der kan man allerede, hvis man har en hel del hovedmålere, måske fordelt på en masse bygninger, kan man gå i gang med at arbejde med de data i platformen ved at lave det her API. Så step 1 er måske, at man implementerer en masse målere, som ikke engang kræver hardware for at starte ud med at kigge på baseline. Nogle af de visualiseringer, man typisk vil starte med at lave på sådan et system her, jamen det er jo helt klassisk el, vand og varme. Her i det her tilfælde er det gasmåler, det kunne lige så godt være fjernvarme eller en varmepumpe eller noget andet. Men prøv at få et eller andet rimelig skaleret billede om, hvordan bruger vi egentlig energien i vores bygning, og er der nogle unormale trends, som vi skal være opmærksom på. Næste step kan være, at vi begynder at implementere nogle flere målere og simpelthen laver et helt flowchart, som viser os fra vores, kan man sige, hovedmåler og ud igennem vores bygning, eller bygningsmasse for den sags skyld, hvordan fordeler energien sig. Og her bliver det meget synligt med bjælkernes bredde, hvor er vi mest energitunge. De samme data kan vi begynde at bruge over i nogle modeller, hvor vi lægger nogle kan man sige, noget mere analyse ind over. Det kunne være en model som den her, hvor vi begynder at ranke al vores energiforbrug i forhold til tidspunkter på døgnet. Så her ved i den nederste graf viser vi, at jamen det er klokken 12, at vi absolut er mest energitunge, og inde i den søjle vi også kunne se præcis, hvad er det for nogle processer eller områder, der bruger vores energi. På den øverste viser vi zonerne, hvad for nogle zoner bruger mest energi hen over de sidste 24 timer. Og i virkeligheden så viser modellen også her, at alt det, der ligger op til den røde streg, det udgør 80% af vores energiforbrug i bygningen. Så her er det ret synligt, at zone 3, 1 og 5, det er dem, vi skal fokusere på, hvis vi gerne vil vide lidt om, hvor størstedelen af energien forsvinder hen. Og under de zoner kan der jo sagtens være flere målepunkter, og det er jo også noget af det, man så kan begynde at implementere med nogle af de nye sensorer, så man kommer helt ned og finder ud af, hvad er det for nogle pumper, hvad er det for nogle, er det kølemaskiner, eller er det noget belysningsanlæg, eller noget helt tredje, der bruger energi i vores bygning. Det var sådan en helt kort indflyvning til, hvordan vi kunne starte ud med et koncept omkring måling og overvågning. Der er selvfølgelig masser af funktioner i de her software til at lave noget analyse, men det var ligesom den introduktion, vi tænkte, vi lige kunne tage med i dag, og så herfra springe over i næste lag. Jeg giver ordet videre til Jan. Tak, Michael. Meget spændende. Og noget, jeg specielt blev mærke i, det var dine rollercoaster. Og det er jo sådan typisk, sådan det ser ud. Vi ved også, uanset om man har et meget avanceret og udbygget CTS-system, uden at man ligesom gør brug af det og trimmer det, og får en strategi på det, jamen så kan man sige, at den her rollercoaster, den går måske mere opad, end den går op og ned. Sådan over tid, så ender den langt op under loftet. Så det er et meget spændende perspektiv, men heldigvis så har du præsenteret, hvordan vi kan holde øje med energiforbruget de forskellige steder i bygningen. Og det bringer mig videre til næste emne, som er energy audit. Fordi energy audit, hvad er energy audit? Ja, jeg vil sige, det er sådan en naturlig opfølging på, at vi har registreret, at vi har et for stort energiforbrug, eller vi har en mistanke om, at det måske er for stort. Og jo mere finmasket vores energiregistrering er, ud fra de løsninger, Michael sagde, så ved vi måske mere, hvor vi skal finde nålen i høstakken. Men med en energy audit, så er det, jeg kalder en kortsigtet løsning. Men det er de lavt hængende frugter, man høster. Fordi det, vi gør på en energiaudit, det er et enkeltstående besøg, gennemgang, hvor vi kigger på bygningsvarme og ventilationsanlæg og belysning,
ud fra et rent energieffektivitetssynspunkt. På en energiaudit, der kommer vi med nogle forslag til, hvordan man kan optimere, og hvis data er tilgængelige ud fra Michaels løsninger, eller Schneider Electrics løsninger på Power Solution, jamen så kan vi også lave noget benchmarking, og så man kan sammenligne sin bygning med tilsvarende bygninger i samme segmenter. Det kan også være, at de tal kan fås fra energiregningerne, eller fra EnergyHub, eller HOFOR og den slags ting. Så de konstaterede fejl og anbefalinger, dem leder vi jo. Vi leder efter nogle fejl og kommer med nogle anbefalinger. Det kommer jeg nærmere ind på om lidt. Et energiaudit, det kan laves enten on-site, hvor at vi selvfølgelig laver et komplet energieftersyn på de bygningstekniske installationer. Vi laver ikke på klimaskærm. Men på en on-site er der selvfølgelig nogle visuelle ting, som er med i inspektionen, når vi tester systemerne. Og vi kan også lave den remote, hvis der er adgang. Men det er så det samme som on-site, men dog uden den visuelle del. Den visuelle del kan i mange henseender være en rigtig god idé. Så når man går rundt i sin bygning, og uanset om det er med energibrillerne på, eller det er med vedligehold, så er syn og lugtesans og høresans, det er lige så vigtigt, når man går rundt som byggesagkyndig eller tekniker. Når vi laver energiaudit, jamen vi vil meget gerne kunne identificere noget potentiale for at kunne spare og dermed undgå uventede omkostninger. Lad os sige det sådan i forhold til den metafor med en rutsjebane, at vil vi køre ned ad kurven, eller vil vi køre op ad kurven? Og det er altid sjovest at køre ned ad kurven i en rutsjebane. Så ned med omkostningerne. Lad os finde potentiale i bygningen. Det vi gennemgår, det er dels på BMS-systemet, CCS-systemet, og så er det på det, vi kalder HVAC, altså varme, ventilation og køl og zoner, med hensigt på at få optimeret forbruget. Når jeg siger optimeret, så er det selvfølgelig at reducere det. Vi har snakket lidt om en benchmarking. Det kan være en god idé at se, hvor man ligger. Ikke fordi det skal være en hvilepude, eller man kan sige. Fordi vi har selv her i Greenhouse haft et meget lavt forbrug over år. Men her under energikrisen sidste vinter, der gik vi endnu dybere og fandt yderligere besparelser. Så det troede vi ikke var muligt, men det er det altså. Så gør man det med nogle gode målinger og en ordentlig gennemgang af sin bygning, jamen så er der altid mere at finde. Så derfor kan det være godt at sammenligne med andre, og så kan der gå lidt sport i det, hvor god man kan blive. Og så kommer vi selvfølgelig med nogle anbefalinger, hvordan man kan blive mere bæredygtig som energikunde og mere energieffektiv. Over til højre, der kan vi se en del af den rapport, som vi udfærdiger, og den vil jeg vende lidt tilbage til her. Fordi hvad er der er inkluderet i servicen eller i rapporten? Vi kigger på det, vi kalder assets i Schneider Electric sprog, men det er varmeanlæg, det er ventilationsanlæg, det er køleanlæg, og det er zoner. Vi går mest efter, hvad kan man sige, reguleringer. Det er det, som har indflydelse på at administrere energiforbruget. Så det er i princippet det, vi går ind og tjekker og prøver af. Vi kigger også på CCS-systemet, fordi hvis der er noget, der kan træde på speederen på den her rollercoaster rutsjebane, så er det CCS-systemet. Meget af det kører automatisk, men det sker, at der er nogen, der går ind og skruer og stiller på det over tid. Og efterhånden så er der lavet så mange indstillinger, som er blevet glemt, som gør, at vi så begynder at køre opad i rutsjebanen. Vi finder og konstaterer fejl og defekter, og så rapporterer vi det også i den slutrapport, der kommer.
gerne med lidt status på styringerne og energimåling og overvågning. Så vi tjekker, hvis der er energimåler, at der rent faktisk kommer data igennem til CTS'en. Og jeg vil ikke komme nærmere ind på det her med benchmarking. Det er bare en del af rapporten, og det har jeg fortalt, hvad de går ud på. Og så kommer der selvfølgelig nogle forslag til anbefalinger, og det kan være, at der skal udbygges noget på CTS-systemet. Der skal moderniseres, der skal skiftes noget gammelt udstyr til nyt, og det kan også være, at det er det her med, som der skal nogle flere fordelingsmåler op og andre ting. Jeg har et eksempel herovre til højre på vores prismodel på de her energiaudit. Og vi har sådan delt ind i en lille bygning og en mellemstor bygning, og så en stor bygning. Og når det er større bygninger, så kigger vi lidt på, hvordan det ser ud, før vi kan komme med en pris. Men det er sådan lidt om energiaudit. Jeg vil lige sige, jeg glemte at sige, at hvis I har nogle spørgsmål, så skriv dem ind i chatten. Og det gælder selvfølgelig også det, som Michael Tode han gennemgik. Og så vil vi til slut svare på dem. Også afslutningsvis så vil der være en oversigt over kontaktmulighederne til Michael og Asbjørn og undertegnet, så I altid kan rette henvendelse. Men det er mere lige et tip om at skrive ned ind i chatten med det. Jeg vil give ordet til Asbjørn, fordi som jeg sagde tidligere, så har vi startet med at i hele taget finde ud af, om vi bruger energi i bygninger, hvor meget vi bruger, og hvorhenne. Og så er jeg kommet med energiaudit, hvor vi kan tage de lavest hængende frugter. Men vi vil gerne længere ned af rutsjebanen, ned hvor det bliver med et godt indeklima, styr på komforten og med en stabil og god vedligehold. Og det har vi også løsninger på, hvordan vi på længere sigt kan holde det og få et godt udgangspunkt for nogle sunde bygninger. Så Asbjørn, værsgo. Mange tak, Jan. Jamen, pænt goddag og velkommen til vores webinar i dag. Mit navn er Asbjørn Parbo og arbejder med vores serviceydelser og særligt serviceydelser på vores BMS og inden for særligt de digitale serviceydelser. Jeg har været Schneider i 11 år nu, og har i den tid stiftet bekendtskab med mange forskellige former og bygninger og CTS-løsninger rundt omkring. Og i dag så har vi faktisk lidt fornøjelsen af en Danmarks premiere, fordi vi har et nyt produkt, som vi gerne vil lancere herop til varmesæson. Det er i forlængelse af både det, som Michael og Jan har været inde på. Skal vi lige der. Og hvordan vi kigger, eller hvordan vi bruger den digitale infrastruktur, som vi har i bygningerne i dag. Hvordan udnytter vi den? De fleste bygninger har i mere eller mindre grad et CTS-system, som er mere eller mindre udbygget. Og i den her opgave, som bygningsejer og bygningsdriftspersoner har i den opgave at finde optimeringsmuligheder, så var det nærliggende, at vi kigger på igen de lavt hængende frugter, som også Jan han var inde på. Så hvordan anvender vi digitalisering til at opnå energieffektive bygninger? Og energieffektivt, det kan jo lidt være to sider af samme mønt, fordi der kan være et blik på den økonomiske vinkel i det. Hvordan er det, vi sparer energi? Og den anden er så sandelig også et komfortspørgsmål. Og for komfort, jamen det udmønter sig måske i nogle klager til driftsorganisationen, som i sidste ende også har et økonomisk impact. Og man kan gøre det på mange forskellige måder. Vi kan jo begynde at kigge på nye teknologier, hvor man måske erstatter oliekedler med varmepumper. Man kan kigge på nye energikilder, hvor man måske kigger på solceller. Man kan renovere og isolere og gøre ved. Og slutteligt også, der er nogle lovkrav, hvilket vi så særligt her i sidste vinter, hvor at de offentlige bygninger, der reducerede man temperaturen i bygningerne ned til, men det var 19 grader. Så man har forskellige
værktøjer og prøve at imødekomme det her ønske og krav om energieffektivisering. Men vi vil gerne prøve at kigge lidt på de lavt hængende frugter, altså digitalisering. Hvordan bruger vi den infrastruktur, vi allerede har i dag? Så hvor Michael han talte lidt omkring det at måle og overvåge forbruget, jamen det gør, at vi bliver bevidste om det, og vi er i stand til også at analysere det. Oven på det, jamen, så var Jan inde på, hvordan at vi med et energy audit kan identificere, altså nu har vi måske noget måledata, som vi kan se, at der er et uhensigtsmæssigt forbrug, eller et forbrug sammenlignet med andre bygninger, som er for højt, og at vi med energy audit kan gå ind og sætte en finger på, at det er de her anlæg, eller de her systemer, som ikke performer ordentligt. Men fælles for de to ydelser er, at det indebærer en manuel proces. Det indebærer, at man dels får stillet den her data til rådighed gennem overvågning af målerne, og at man så aktivt går ind og foretager sig nogle korrigerende handlinger. Og det samme med energy audit. Jamen, vi er i stand til at identificere de fejl, der er på anlæggene måske, eller finde optimeringsmuligheder, men det kræver stadig, at vi går ind og foretager en manuel operation. Så det vi egentlig gerne vil, det er, at vi vil gerne bygge videre på de her to trædesten, når man vil, og så op og optimere og faktisk automatisere en del af den drift, som vi har i bygningerne i dag. Så hvordan er det, at vi måske kan helt fritage den menneskelige indblanding og gå ind og automatisere en del af de her driftsparametre. Og det er egentlig det, som jeg gerne vil snakke med jer om i dag. Så når vi kigger på, hvad det er for nogle udfordringer, som man har i en driftsorganisation, hvordan er det, vi udnytter vores BMS-systemer til at yde det, der skal til i de bygninger, vi har. Det er nogle dynamiske bygninger, som ændrer sig meget over tid. Der er forskellige brugsmønstre, forskellige sæsoner osv. osv. Så der er nogle mål omkring at reducere driftsomkostninger, og det kan igen være to sider samme mønt. Der kan være en ambition om, at man reducerer ens udledning af CO2. Der kan være nogle klima- eller nogle bæredygtighedsmål. Så igen, hvordan er det, vi indfrier de her mål, og ikke mindst krav til komfort, større krav fra de mennesker, der opholder sig i bygningerne. Og det står jo lidt i kontrast til de udfordringer, som vi har, hvilket er skiftende brugsmønster. Nu har vi et år eller to siden covid-19 virkelig brændt igennem her i Danmark. Men det vi så før covid-19, det var, at folk de jo mødte ind på kontoret og mødte ind i skolerne og var til stede fysisk i bygningerne. Men hvor vi ser en tendens nu efter covid-19, at folk arbejder hjemmefra. Så de møder måske ind på kontoret, møder ind på arbejde, når der er kage i kantinen eller der er fredagsbar. Og det kan jo være utrolig svært for en driftsorganisation at sætte de rigtige parametre for at styre det. Det samme så vi med energiomkostningerne. De stiger og falder. Lige nu er de så faldet igen, men vi ved ikke, hvornår det er, de stiger igen. Så det er jo noget, som vi bliver nødt til at tænke ind i vores strategi. Og så skriver jeg lidt omkring mangel på arbejdskraft. Det er jo ikke fordi, at vi ikke har kloge hoveder i Danmark, men de er bare i gang med at lave noget andet. Der er en meget lav arbejdsløshed i det her land, og det kan være svært at finde de rigtige ressourcer til at løfte og løse de opgaver. Og også de ressourcer, man har internt i sin organisation, jamen det kan være, at de skal varetage flere opgaver, og derfor har svært ved at måske at indfri de målsætninger, som bliver givet. Og så er der også en bevidsthed omkring, at de mekaniske anlæg, vi har i bygningerne, hvor de førhen var relativt simple, jamen så er de måske blevet mere komplekse i dag, og tenderer til at blive måske mere sårbare, som gør, at der går kortere tid før, at der opstår fejl på de anlæg, således at fra man har installeret de anlæg, til man begynder at skulle reparere på dem eller udskifte dele, jamen den tid den er kortere, så den forventede levetid, før man begynder at reparere på anlæggene, de bliver kortere. Og hvis vi kigger lidt på, hvordan man styrer anlæggene i dag, jamen det er jo en lille del af bygningerne, som egentlig går ind og justerer det 100% efter brugsmønster, men i stedet kører efter især åbningstid. Det kan være, at man starter anlæggene måske klokken 6 for at være klar til, at folk de møder ind til klokken 8 for at sikre, at bygningen er varmet op og den er ventileret tilstrækkeligt. Men igen med henvisning til folks brugsmønster, jamen vi ved rent faktisk ikke, hvor mange mennesker det er, der møder ind den dag. Og det kan være, at man unødigt har
tændt for varmen og ventilationen før tid. Eller hvis man har en anden strategi, at man siger, jamen vi tænder først for anlæggene, når det er, at de møder ind om morgenen, jamen så kan det være en lang tid op ad dagen, at indeklimaforholdene ikke er, som de bør være. Og det næste punkt er også, hvordan måler vi så, hvad der er i bygningerne? Der er en del bygninger, som faktisk ikke har tilstrækkelig måling for at ligesom detektere den her tilstedeværelse. Så de ventilerer måske unødigt i forhold til det behov, der reelt er. Og det kan man løse på mange måder. Så vi vil egentlig gerne slå et slag for, at vi skifter den strategi, som man har inden for styring af BMS. Så som også Jan og var inde på i forhold til de her hovedanlæg, som man kigger på i Energy Audit. Der kan være mange personer, der har været inde og stille på anlæggene og sætte fremløbstemperatur op og sætte dem ned og tidsplaner osv. osv. Så der er lidt den her indstil og glem mentalitet i nogle anlæg og i nogle bygninger. Og igen, det kan være baseret på en fast tidsplan. Der er en juleferie og en sommerferie, og det er det, man kører efter. Og vi ved ikke, om der måske er det behov, eller den. Jeg skulle til at sige, der er også nogle helligdage, der forsvinder, den store bededag. Det kan være, at man har kopieret en driftstidsplan fra sidste år, som ikke er gældende for næste år. Og igen, begrænsning i sansning. Hvad er der rent faktisk ude i lokalerne? Har vi CO2-temperatur til at detektere det behov, der er i bygningerne? Og en manglende viden, jamen har vi de mennesker, der skal til? Så det vi ønsker, det er, at vi i stedet løbende finjusterer indstillingerne på anlæggene. At vi bruger prognoser og forudsigelse for at vide, jamen i morgen bliver der en solrig dag med høje temperaturer. Så ved vi måske, at vi skal starte vores køleanlæg. Vi skal prøve at køle bygningens termiske masse ned, for at vi er i bedre stand til at holde en fast og stabil temperatur gennem dagen. Det kan også godt være, at det er en kold vinterdag, og vi ved, at i morgen der bliver det ekstra koldt og blæsende, at man så har tændt for varmen i rette tid. Og at man over tid ved, jamen den her bygning, den agerer på en bestemt måde, så når det er, at vi slukker for varmen, jamen så har den stadig akkumuleret noget varme, som kan afgives til de personer, der er i lokalerne. Og derfor så kan man også spare energien. Hvis det er, at man har udefrakommende inputs, såsom hvis du driver en lufthavnsterminal, og du ved, at der kommer 300 mennesker ind i din terminal lige på et bestemt klokkeslæt, jamen så har man en mulighed for måske at kigge på data fra tredjepart, simpelthen sidde og kigge på flyafgangen. Det kan også godt være, at det er skoleskemaet at se, hvornår det er, der er frikvarter, og hvornår der ikke er. Og til sidst, vi vil jo gerne igen optimere de her anlæg ved at bruge kunstig intelligens som ikke en erstatning, men i hvert fald et supplement til den viden og den ressource, der er til stede. Jeg kan se, at jeg vil løbe lidt tør for tiden her, for at vi kan nå det hele. Så jeg tror, jeg springer lige til det. Den ydelse, vi taler om, den hedder Optimization AI. Og det, der er unikt ved den ydelse, det er, at det er en softwareydelse, som bygger på den eksisterende platform, vi har i Schneider Electric, den vi kalder EBO, som er vores CTS-platform. Og den er sådan set en integreret del af det, hvilket gør, at de personer, som arbejder med den her ydelse, føler sig trygge ved at bruge den. De kender systemet, de kan se, hvordan man skal manøvrere anlæggene. Og det er sådan, at de personer, som arbejder med den her ydelse, de har fuld kontrol over det. Hvis vi kigger på billedet her til højre, så har vi nede i venstre hjørne, vi har nogle sensorer, og det er egentlig der, det starter. Så vi har CO2- og temperatursensorer, som er i stand til at selvfølgelig detektere temperatur, men med CO2 kan vi også detektere tilstedeværelse i bygningen. Den data hiver vi ud gennem vores CTS-platform, den der hedder EBO, EcoStructural Building Operation, og samler en database. I den database, der hiver vi også vejrprognoser ind, og vi hiver energitariffer, og så de her sociale data, det er en omsætning af CO2 for at se, hvad er brugsmønstret i bygningen. Så vi ved på forhånd, jamen det er det her tidspunkt, folk de indfinder sig i bygningen på, og bruger den data på en klog måde. Det sender vi over i vores AI-model, og AI-modellen er så i stand til at regne ud, hvornår det er, behovet egentlig er til stede, og hvilke temperatursæt, der skal skrives ned i de mekaniske anlæg.
Og de mekaniske anlæg, vi taler om her, det er køleanlæg og varmeanlæg og ventilationsanlæg. Og på zonerne, det er der, vi henter den her data. Så vi er i stand til at automatisere den her proces, som tidligere var personer, der selv gik ind og satte indstillingsparametrene, så kan de jo sådan set læne sig tilbage og lade den kunstige intelligens styre bygningen for sig. Og det vi har set er, at der er opnået nogle klækkelige energibesparelser ved, at vi optimerer driften af de her anlæg. Vi bruger cirka 30 dage på at akkumulere viden omkring brugsmønstret i bygningen. Og efter de 30 dage, jamen, så begynder systemet at forudse, hvornår behovet det opstår, og begynder at skrive ned i anlæggene, hvornår det er, at der skal være bestemte temperatursæt og start-stop af anlæggene. Og det, som vi ser, er, at temperaturerne i bygningen bliver langt mere stabile. Så hvor vi før har haft nogle meget varierende temperatursæt på tværs af bygningerne, jamen så ligger temperaturerne nu langt tættere på det gennemsnit, som man har skrevet ind i anlæggene. Og vi har endda set flere eksempler på, at man på varmesiden har opnået en højere temperatur i bygningerne, men med et lavere energiforbrug. Så oversat, vi har faktisk en bedre komfort med et lavere energiforbrug. Så det kan man sige, det er en win-win. Det var ordene omkring Optimization AI. Ellers vil jeg sige tak for fremmødet, og også sige tak til Michael og Asbjørn for at stille op, og også til det kan I ikke se, men Sari og Signe skal også have en tak for hjælpen til at sætte det her i stand. Og ellers ønsker jeg alle sammen en rigtig god dag, og på gensyn. Tak for den gang. Tak for i dag.